Jo, tak til dig, Laut. Jeg befinder mig her i Iraks hovedstad i Bagdad. Som sagt er Islamisk Stat godt i gang med at invadere Irak og vil derefter gå videre ind i Saudi-Arabien, hvis NATO og FN ikke får sat en stopper for dem. Det skal de gøre snart, for ellers vil de kunne tjene alt for mange penge på Mellemøstens olieproduktion, og derfor vil de så kunne bygge flere tropper og bedre ressourcer til deres tropper, og det vil gå hen og blive en meget stor trussel. I har så været til møde i NATO's Sikkerhedsråd. Hvad har I snakket om? Vi har snakket om konflikten nede i Korea. Og hvad er det for en konflikt? Det er simpelthen Nordkorea, som er gået ind i Sydkorea for at overtage dem og gøre det til et stort Nordkorea og gøre dem kommunistiske. Har I tænkt jer at hjælpe dem? Ja, vi sender vores NATO-tropper ned for at hjælpe Sydkorea. Hvorfor NATO, når det er Sydkorea ikke er en del af NATO? Det er fordi vi har en MNA-kontrakt med Sydkorea. Og hvad er en MNA? Det står for Major Non-NATO Allies, som er nogen, der indirekte er medlem af NATO, som vi kan hjælpe, hvis det bliver angrebet. Så I tænker, at Sydkorea de er ved at redde? Ja, vi har investeret mange penge og tid i Sydkorea de seneste mange år, så vi har ikke tænkt, at vi skal slippe. Har I tænkt på Rusland, om de måske vil blande sig? Vi er næsten sikre på, at Rusland de vil blande sig, fordi lige så snart vi går ind i Sydkorea, så det er vi sikre på, ja. Mange tak. Det var så lidt. Det kan du lige tro, jeg vil, Laurits. USA skylder nemlig Kina $5,5 trillioner. USA er gået med til at decimere alle husstande i USA. Præsident Barack Obama har selv sagt med sine egne ord, en AK-47 skal ikke være i hænderne på en kriminel, men på en soldat. Kina har frabudt alle amerikanske flåder i Stillehavet. Hvorfor mon? Det vides ikke.